hvad så? Velkommen til den video. I dag der skal jeg simpelthen prøve noget mega sjovt. Fordi som nogle af jer nok ved, så går jeg nogle gange i byen. Og i dag der skal jeg simpelthen igen i byen. Og byen, det er der, hvor man fester, drikker gangen. I dag der skal jeg prøve noget lidt sjovt med det hele. Jeg skal simpelthen prøve at tage i byen helt ædru. Så derfor er den her video simpelthen i samarbejde med Sundhedsstyrelsen. Fordi vi vil gerne sætte fokus på det med at drikke mindre. Jeg drikker normalt, okay, ikke særlig meget i byen. I dag der skal jeg prøve at tage helt ædru i byen. Klubber, så lige med det, der skal vi til noget opvarmning. Vi skal i byen. Og jeg har ikke tænkt mig at tage i byen ædru helt alene. Det er kedeligt at gøre helt alene, og det er kun mig der. Så jeg har simpelthen udsat en af mine venner for, at han også skal være ædru i en hel bytur. Okay, gæt hvem det er. Jeg tænkte bare lige sådan der drengestreger, du ved. Altså, du har simpelthen sagt ja i dag til at tage med i byen, ja, når vi ikke drikker. Ja, det har du overtalt mig til. Det er sjovt. Os to være i byen, altså, vi ikke drikker. Altså, jeg har aldrig været i byen uden at drikke før, tror jeg. Aldrig? Aldrig nogensinde. Og nu skal det ikke lyde som om, i dag skal vi slet ikke drikke. Nej, altså, vi drikker bare mega meget. Det er kun når vi er i byen. Altså, sådan der, jeg er da begyndt at drikke mindre, end jeg gjorde for et år siden. Altså, vand er du begyndt at drikke mindre. Nej, alkohol, du ved. Altså, jeg gjorde noget så dumt i dag. Jeg barberede mig, så jeg fik et A. Man kan ikke se det i dag. Vi skal på Popcrawl! Det er faktisk, der er jeg faktisk ikke ked af det over, men det er ikke spurgt. Ved du, hvad Popcrawl er? En bar, en øl. Videre. Så vi skal på en masse bar i dag. Det bliver sjovt at finde ud af, hvordan de ligesom selv til at huske noget i morgen. Og vi kommer til at huske det hele. Jo mindre, hvis man har dårlig hukommelse, men det har mig altså ikke. Jeg har faktisk lidt hukommelsestab. Har det? Ja. Og vi vil gerne sætte fokus på, at man skal drikke med måde. Man kan godt drikke lidt og være en fin fyre og du ved, skåle nogle damer. Mm. Men hvis man drikker lidt for meget, så er det der, hvor man bliver irriterende, klam, ja, og brækker sig, ikke kan finde ud af noget og kan være farlig for sig selv og andre. Det her, det bliver sindssygt, mand. Mm. Så skal vi hoppe over til hockeymatchen? Ja. Ja. Så skal vi stadig have ready, mand. Og det fede er, Anton, ikke? Vi har bilen. Flødebilen. Det er sgu da mig, der har malet det, mand. Så er 20! Prøv at høre, vi kan køre. Vi kan simpelthen køre i byen. Vi kan køre ned i byen, for vi har ikke drukket. Og vi kan også køre hjem i byen. Altså hjem fra byen. Ja, for vi har ikke drukket. Så skal vi køre, 20? Normalt, Anton, ikke? Der drikker vi, der skal vi til tog og alt muligt. Vi kører ned i byen. Toget hiver til København, det er altså også nederen. Vi kan sidde derinde og drikke alkoholfri øl. Det, så kører vi ned til byen. Må jeg ikke godt køre bil? Jeg har ikke prøvet at køre flødebilen endnu. Du får lov til at tro. Tak. Og ved du, hvorfor du må køre den? Fordi du ikke har drukket. Eller har du drukket? Har du drukket? Nej, jeg faktisk ikke. Jeg har ikke drukket. Er du sikker? Ja. Gå lige ind, der er drukket. Nej, jeg har ikke drukket. Er du sikker? Ja. Okay. I får på en måde en bytur med Novo-drengene. Det er rigtigt. Det er faktisk sådan, der er helt eksklusivt, det her faktisk. Jeg ser dem normalt kun på Snapchat, men i dag så er det sgu på YouTube. Det er nogle søde drenge. Ja, dem kunne vi da godt tage i byen. Skal vi lige rulle vinduet ned dit? Skal med i byen, dreng? Skal med i byen? Skal med i byen, drenge? Jeg tror, det var nej. Drenge, skal med i byen? Fæs! Fæs! Hvad finder du? Kran! Det tror jeg bare lidt til højre. Det giver mig paranoia. Kran! Vi skal ud og lave kraner! Er du galt, du en kran? Fucking grøn! Det er jo Fred, der synger! Så vi skulle komme til hyggeopvarmningsdruk. Selvfølgelig ikke drikke, men det er sådan noget, man gør, når man går i byen. Det er lige, man drikker en bajer med sine gode venner. Så bliver man lige lidt tips. Handle the lady. Men Tony, vi skal ikke drikke. Nej, men... Er der ikke gang i noget? Tony, det kommer til at blive sækket, vi skal slet ikke drikke. Det synger altid som en... Tell me why! Her, ved du godt, de filmer her? Ved du godt, de filmer? Jeg ved ikke, hvilke filmer. Hej, drengene! Hej! Så? Hallo, jeg vil fucking gerne drikke nu! Hallo, jeg vil fucking gerne drikke nu! Fordi det ser fucking hyggeligt ud i dag! Tony, nej, Tony, nej! Lad os aftale, vi ædre byen, vi drikker ikke. Så skal du også give mig de 500 kroner. Må I begge to ikke drikke? Eller er det kun Anton? Anton må ikke drikke, jeg må ikke drikke. Det er lidt mærkeligt. Hvad drikker du, Joachim? Hvad? Tag jeg snaps, eller hvad? Ja, ja, så du skal ikke stå lige den tager. Hvad laver du, Anton? Jeg tager lige noget æblejuice, bare lige for at være med. Jeg tager også din æblejuice. Okay, vi siger haps, nu skal vi have snaps. Okay, er vi klar? Haps, nu skal vi have snaps. Eller æblejuice. Æblejuice. Prøv at vi hygger os, prøv at drengene, de vil gerne ud og se bilen. De har ikke set the car. Det skal lige sige, den blev ikke lavet, mens vi var fulde. Eller var jeg? Det ser vi ikke til nogen. Ej, de her dansk fuger over. Det er fandme flødt. Nej, hvor er den flødt bil. Hvor er det der et E? Det er et mesterværk. Fedt, man. Ikke, 20? Ja, ja. Har I drukket meget, drenge? Halvanden flaske snap. Tror I kommer til at kunne huske alt, hvad der skete i morgen? Jeg er ikke helt sikker, men... Jeg vil lige sige, at jeg plejer altid, du ved, det er faktisk lidt nederen at være her nu, og du ved, at man ikke må drikke, at, man, at vi ikke engang må drikke en lille smule, men sådan er det, vi hygger jo det. Åh, hej Joachim. Hvad så? Har du drukket? Nej, ikke så meget endnu.
Er det nederen ikke at drikke? Lige nu er det super nederen, jeg skal være fucking boost. Men Maja, så vi må ikke drikke, så sådan er det. Vi må overhovedet ikke drikke hele aften. Hvorfor? Er det nederen? Ja, det er... Er det mærkeligt? Vi har et studie nede i kælderen jo. Altså, vi har et studie nede i kælderen, vi lige skal. Nej, vi skal ned i fucking studiet. Jeg vil altså gerne ned. Hvor? Jensen er bare fucking stiv. Jeg er fucking stiv, man. Ja, ja. Det er hernede, vi plejer at lave vores musik, jo. Så har vi computeren her. Kan man ikke smække et beat, så kan vi lige rappe lidt. Kan man så rappe noget i studiet, eller hvad? Ja. Jeg vågner op ned i en skur. Jeg ved godt, at det er fucking whack. Vi kommer til at blow. Vi kalder det fucking Bukaki med din bedste mor. Boys, altså jeg er ædru. Er I klar til at høre en ordentlig syg rap? Okay, vi lever det her liv. Jeg vil bare gerne... Drik mig mega stiv, jeg kan godt lide det her, og bare sidde lige her, jeg vil gerne lave det der. Okay. Rolig. Jeg tror faktisk, man rapper lidt bedre, når man har fået lidt at drikke. Det gør du faktisk. Vi rapper, fordi vi gider ikke at drikke. Fedt, skal du også rappe lidt eller hvad? Vi er fucking på. Så fedt. Vi fucking vinder. Han er fucking god. Vi fucking ender. Det er mega hyggeligt, selvom vi ikke drikker, men jeg vil fem gange have en øl. Men jeg holder den. Du skal holde den. Hvad med dig, Abel? Har du det fint nok? Det er fint nok. Altså, du har drukket meget. Jeg har fået et par snaps, og... Jeg er faktisk glad for, at jeg ikke er på Victors niveau lige nu. Ja, ja. Er du svag? Altså, vil du gerne drikke, eller hvad? Vi holder den, ikke? Jeg holder den! Hvad siger du, Joachim? Jeg er mega stiv. Jeg er fucking stiv allerede. Hvad skal vi nu? Vi skal altså, på popcorn, ja. Prøv lige at sige popcorn 10 gange. Popcorn. Hvad er det, Joachim? Det er snapsetid! Gider du snaps? Ej, fuck det lort. Det er snapsetid, og vi skal ikke have snaps. Jeg har faktisk ikke lyst til snaps. Jeg kan faktisk ikke bruge rigtig snaps. Så er det snaps, og det er nu, boys. Vi skal have en snaps. Vi skal lige have en snaps. Vi skal have en snaps, boys. Skal vi have en snaps? Nej, vi skal ikke have en snaps. Du må ikke presse under. Nej, jeg vil ikke under. Okay, det der sker nu er det blevet aftens højdepunkt. Vi skal spille beer pong. Og jeg er på hold med drengene her, og jeg skal selvfølgelig ikke drikke det. Tror du prøver lige? Prøv lige. Kan du ramme Anton? Så kom. Hvad sker der, drenge? Der er fucking øl på gulvet, mand. Hvis jeg drikker mere, så får jeg det sgu dårligt. Hvordan dårligt får du det? Få ondt i maven, tror jeg. Det går ikke. Altså, boys, er vi klar? Er vi klar til at tage ned på Holger lige nu? Maja, tager vi tager bil dernede. Er der nogen, der skal køre med? Jeg vil gerne køre med, hvis det er. Jeg vil også dips, mand. Det er gode, når vi ikke drikker, så har vi bil. Med bilen jo. Det er faktisk ikke det luksus. For alt sætning, vi bliver faktisk nødt til at have en ædru driver hver eneste gang, for så kan vi bare komme hen alle steder, vi vil. Præcis. Ja. Bare have en fucking driver hver gang. Jeg kørte jo nemlig hjem fra København her forleden med en taxa, hvor det kostede 800 kroner. Kan du huske Daniel, der tog en taxa ud? Siger du til bilen? Den er ild, mand. Kan med i bilen? Jeg sagde det på videoen tidligere. Jeg har seatbelt på. Er det ikke sygt, at vi har en bil, så vi kan køre ned nu? Det er så lækkert. Især her om vinteren, hvor det er fucking koldt udenfor. Klar, jeg ved. Er du ked, at du ikke kan køre med? Jeg er fucking sars, mand. Så kører vi. Luksusparkering, mand. Lige ved baren. Hvad siger du? Jamen, altså, jeg har glemt min på. Og det vil så sige, at I kan komme ind på nogle steder. Det er træls. Vi går en tur, mand. Så det der skete, det var simpelthen, der lige var en, der glemte sin pung, fordi den var for fuld. Så det er vi glade for, at vi ikke gjorde, Twani. Eller du glemmer også din pung nogle gange. Mange gange. Er der ikke også øl til os? Ej, desværre jo. Vi drikker ikke i dag. Der sker det, at jeg har taget en lille hemmelighed med. Nej, Joachim. Det laver det, Joachim. Du har smuglet vodka med ned. Det er det hårdeste arbejde, jeg har. Hvor skal vi hen nu, Anton? Næste sted. Jeg tror, det er Old Irish, vi tager over på. Så er vi på første bar. Det var skide hyggeligt. Mig, Anton, vi drak ikke. Yes. Hvad siger du, min ven? Jeg siger, vi tager på Irish nu, og det bliver fucking på. Dansk på Irish, Abbe. Okay. Jeg tror, jeg synes, det er på nok, du ved. I får lige en tur i Daddy D's live. Det er the real shit, ikke? Og jeg synes, det er fedt at være i byen uden at drikke. Tror jeg, vi kommer til at kunne huske alt det her morgen, og vi har det grineren, og nogle af drengene havde tisset lidt i bukserne. Victor, var det ikke noget med, at du havde tisset lidt i bukserne? Nej, det var ikke mig. Det var Nicolaj herom. Nå. No. Vent, hvad? Vi kommer ind nu, vi filmer lige på telefon. Yes, og vi er på Aries nu. Prøv lige at filme. Hej. Se, damerne er på. Vi laver damer. Og hvad du siger, at dine børn er vilde med mig? Ja. Okay, vælg den. Vi har fundet en, der er vilde med mig, hendes børn. Hvad? Hun er helt vildt med den der. Han kalder mig lige Anton. Det er mig, der er Anton. Okay, you're really wrong.
Hvad siger du? Åh, hun holder hånd med mig, hende her. Nej, jeg slår til dig. Ja, hej. Hun svarede ja. Jeg svarede ja. Prøv at holde kæft, vi fik danset. Vi tager hjem fra byen. Sindssyg bytur, mand. Hedde vi Gina Hansen? Vi havde faktisk ikke Gina. Og det fede er jo nu, at mig altså, vi skulle måske have brugt en taxa, der koster 200 kroner for at komme hjem. Og hvad siger du her, Twiny? McDonald's. Hallo, det er Benny. Hallo? Hallo? Har Mac'en lukket? Goddag, velkommen til McD. Hvad skal der ske? Åh, McD, hvad skal der ske? Ja, det er det, jeg spørger om. McD, det er Daddy D. Ja. Vi er i flødebilen. Albert. En mixed teambox. Nej, barbecue sus, sorry. Vi lader det bare om. Det er bare Anton, han er lidt fuld, eller det er han faktisk overhovedet. Hej, kan vi få dit nummer? Nej, det kan jeg ikke. Du kan heller ikke få vores. Hvad sagde bygge med Bob til Jane? Hun sagde insane. Jesu brødre! Jack bro, du en fuckboy. Men 20, vi er ikke fuckboys. Nej. Hvad siger du, hvis I siger star? Hvad tager det med? Hvis du piber navnet, så må hvad sagde bygge med Bob til Mary Jane? Det ved jeg ikke. Insane! Og prøv at høre, vi ses i morgen, fordi vi skal hjem og frøde. Hey! Hej! Jeg ved godt, vi sagde, at vi ville stoppe vloggen, men klokken den er søsen der 3 lige nu. Og gæt, hvem vi lige har samlet op på vores vej. Benny, har du været i byen? Klokken er 3, det er over din sengtid. Åh, shit, fuck, man. Nå, vi ses i morgen. Hej. Oh, prøv at høre, vi er stået op. Det er en ny dag. Og prøv at høre. Der er ingen tømmermænd. Der er ingen tømmermænd. Ej, var det dejligt. Vi fik Mac'en mad. Prøv, jeg synes faktisk, altså, jeg synes, det var en vellykket bytur. Det synes jeg. Men man kan selvfølgelig sige... Man kan også have det sjovt, hvis man drikker, man skal bare passe på. Det kunne have endt med at blive en vild aften, hvor vi bare blev ved med at danse. Jeg tror, hvis vi havde drukket i aften, så havde vi nok ikke taget, altså, så havde vi nok taget hjem. Klokken 5. Men altså, jeg synes, det var mega hyggeligt, og, og man kan sagtens være ædru i byen, vil jeg faktisk sige. Det vil jeg sige, men også men man kan også godt drikke. Jeg vil nok foretrække at drikke en lille bitte smule. Og drikke, så man bliver beruset, men ikke sådan, at man vælter rundt og ikke kan styre sig. Som I kunne se på nogle af drengene, de var ret fulde. Men i hvert fald, vi var ædru i byen, vi prøvede det. Yes. Og det var mega sjovt at prøve, så tusind tak til Sundhedsstyrelsen, fordi vi måtte lave den her video. Og vise, hvordan det er at være ædru i byen. Jeg skal hjem. Vi ses. Vi ses, Twain. Kom godt hjem af. Lige måde. Vi ses altså. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Giv den et like, og så subscribe. Pas på jer selv, og ikke drikke for meget. Ja. Ha' det virkelig godt, vi ses. Hej!